Hej, og velkommen tilbage til Stenhøjgård. Vi skal lige have slukket det lys der, hvis jeg skal komme til kontakten. Sådan der. Ja, er det slukket. Og det er jo slukket som sædvanligt automatisk. Så, til sneer. Det er den 3. januar, og klokken den er 8.23. Jeg har siddet lidt længe og drukket morgenkaffe. Så, må I være. Nå, hønsene ser ud til, at de har det meget godt. Men det er lang tid siden, at vi er ved over at kigge til fårene, så dem tror jeg altså lige, vi lever over og kigger til. Og som I nok kan se, så er pengene de er faldet en lille smule. Og det er simpelthen fordi, at dyrehandleren, han lukkede først kl. 8. Så da jeg havde været ned og hent fodervognen, så kørte jeg simpelthen ned, og så hentede jeg 3 læs køer til. Så nu har vi 20 køer at gå derovre. Så I har taget vinterfrakken på. Det er godt. Og hvad med I små? Har I også? Ja. Rolig. Jeg skal lige se, hvor meget vand har de. De har kun 474 liter. Det var ikke ret meget. Og de har heller ikke ret meget foder tilbage. Så vi bliver simpelthen nødt til at få lagt en bal op i. Hvad er det, der er 281 liter gedemælk, så den kan godt holde lidt endnu. Så vi skynder os lige over, så vi skal nok have fat i en traktor, for jeg tror ikke, at teleskoplæseren, sættes på. Den kan måske nok trække den, men den kan ikke, jeg tror ikke, vi kan sætte den på, så den kan. Så vi finder lige en traktor, så de kan få noget vand. Og så løber vi over og finder en vi tager klæsen her. Sådan der. Så ud her og over på den anden side. Og så skal vi over have fat i teleskoplæseren, så vi kan få smidt en ballehø op i op i troet. Vi kan ikke have, at de går og sulter. Det vil være synd. Så vil jeg lige hoppe ud og så få åbnet lågen her. Sådan der. Så ind igen. Vi skynder os lige, og så lader vi bare det lågen stå åben. De plejer ikke at løbe ud. Hvad skal du så, din lille ged? Sådan der. Det må være lige der. Sådan der. En P2. Og nogle slanger. Sådan der. Så sætter vi os lige den til at fylde noget vand af. Så. Så kan den hygge sig der. Vi skal lige se, hvor meget 1, 2, 3, 4, 5, 6 baller. 6 baller. Det er dejligt. Så tror jeg også, den er fyldt op. Jeg skal lige pille den af igen. Sådan der, og sådan der, og sådan der. Nå, hvorfor ved den ikke det for? Nå. Sådan der. Så fik de vand. Så skal vi skynde os over og hente teleskoplæseren, så de også kan få noget hø. Vupti! Lige om at ramme hullet i regnet, skulle jeg sige. Hvis vi skynder os lidt, så kan vi godt lade lågen stå ud. Der kommer ikke nogen. Så er det bare over. I en pokkers fart. Så jeg tror, vi bare går ind den her gang. Bare for at prøve noget nyt.
Sådan der, og sluk, og så ud. Og så skal vi skynde os over efter til skruepladserne. Og der har vi jo højst sandsynligt en skål at sidde på. Så jeg tror, jeg skal have fundet et andet sted til den teleskoplæsser. Den skal ikke stå herovre. Jeg vil se, om ikke jeg kan få plads til den over ved værkstedet. Sådan der. Så. Jeg stiger afsted, det går. Så skal vi lige over og finde vores ballespyd herovre. Men jeg fik jo hentet nogle flere køer, og jeg har også fået givet dem noget mere hø, og fik givet dem noget mad i går aftes, så de har det super dejligt. Sådan der. Og så skal vi så helt deroppe på toppen og hente. Det der ballespyd. Sådan der. Nu trækker vi lige det tilbage. Og sænker det. Sådan der. Så er vi ellers den, der er kørt. Så vi kan komme over og få givet dem noget hø. Og så tror jeg, vi skal op og have... Ja, enten så skal vi kalke en mark, eller så skal vi op og pløje. Jeg tror faktisk, vi kan op og pløje en mark. Ja, det gør. Så vi lige kan få forklaret den til... Så har vi hele styr på det. Sådan der. Så er det lige rundt her, og så er det med skid, det er ved at flytte sig lidt, så ja, du behøver ikke at stange mig. Ej, det er tosset dyr, det her. Så, kom så, en med dig. Sådan der. Så er der jo også rigeligt med mad til dem lige i øjeblikket. Så. Lige kørt lidt slalom uden om alle dyrene her, så har de det godt igen. Sådan der, og så skal vi lige huske at lukke hegnet efter os. Så der er lågen her, sådan. Og ind igen, og så er det også over. Og finde en plads til den her. Vi ser, kommer der nogen? Det gør der ikke. Så vi skynder os at køre over. Ej, det burde også godt tage at holde op med at sne. Jeg ikke håber, det lægger sig. Det behøves det bestemt ikke. Så grisene, de har det også godt. Jeg håber, at jeg kan få plads til den herinde. Så stopper vi lige her, og så løber vi lige ind og åbner den port her. Så kan I se, der er masser af plads herinde jo. Der burde den kunne stå ind. Så hvis vi lige...
Sådan der. Jeg er jo lige på en 5 den her, så den kan sagtens stå der. Så der slukker vi den, og så hopper vi ud den. Super, der står den perfekt, og der er faktisk plads til meget mere herinde. Det var måske lige før, jeg skulle have min traktor herovre stå også. Nej, så bliver det hele lige pludselig for crowded. Okay. Lad os lige få lukket ind til værkstedet her. De der her med høballer, de... Ja, det sker der ikke noget, vi lige bliver stående lidt endnu. Så jeg tror simpelthen, at vi løber der lige ind og kigger en gang, se hvordan det går med... Se. Jeg har allerede 479 liter mælk. Ved du hvad? Vi skynder os lige over, så henter vi simpelthen, fordi at så skal vi altså prøve at se, om vi kan lave noget smør. Fordi at vi har vores smørkern her jo. Så vi skal se, om vi kan lave noget smør. Og det finder vi lige ud af. Så nu henter jeg lige noget. Jeg tror sagtens, vi kan hente noget mælk i den her. Så det prøver vi lige en gang at løbe over og se, hvad der sker. Sådan lige for en sjov skyld, se om vi kan lave lidt smør. Det er kun sådan lidt, det er bare lidt for sjovt det her, sådan lige for at prøve. Fordi at når de først begynder at rigtig give mælk, så kan jeg jo slet ikke følge med, og så skal jeg jo ned til mejeriet med mælken jo. Så ja, vi kører lige herover en gang, og så prøver vi lige at tømme lidt af. Sådan der, så åbner vi den der. Så får vi simpelthen fyldt noget mælk i her. Sådan der, og lukker låget igen, og så kører vi ellers tilbage, for vi har jo sådan en fin mælketank stå der, så den skal vi jo bruge, når vi skal have transporteret vores, og der, man kan godt se, at køerne de giver god varme herinde, selvom lågen står åbent derovre, så så damper det lidt herinde. Det er heller ikke så varmt udenfor. Det kunne godt være, at vi skulle lukke lågen her, når vi løber tilbage igen. Så men nu er spørgsmålet så bare, om jeg stadigvæk skal læse det af derovre, fordi at... Skal vi se her engang. Fordi det løber jo her i slangen, og så løber det jo heroppe i. Og den mangler materialer, det er jo så til gedeosten jo. Så det finder jeg lige ud af, og så er jeg simpelthen tilbage lige om et øjeblik. Hej så længe. Så er jeg tilbage, og så fandt jeg simpelthen ud af det. Det var det over den skulle, men jeg skulle jo lige huske at åbne, at den lå det låg først jo. Så jeg lige... Jeg skulle til at lukke den igen, jo. Nej. Nå, flytter vi lige dernede lidt. Sådan der. Så. Den der. Den ligger oppe på bordet. Så er vi i gang. Så kører den simpelthen. Og så laver den bare smør. Det bliver super godt, det der. Så vi kører simpelthen den her ud igen. Og den plejer jeg at stå. Så. Det var ikke sådan der. Det var sådan der.
så kører det bare, som det skal. Sådan der. Det var det. Og de har det jo super godt derinde jo. Ja. De har allerede lavet 888 liter møg. Hold op. De laver meget møg. Og de har 6.785 liter halm. Men de kan godt lige klare sig lidt. Men jeg prøvede jo netop at tage en af mine rundballer herude. Dem, der ligger her. For en af dem. Og så gjorde jeg simpelthen, jeg kørte med ind. Åbnede lågen her, og så kørte jeg bare ind. Og så sprættede jeg den op derinde, og så har jeg simpelthen gået med hånden og strøgt det nu. Men jeg vil faktisk godt prøve noget andet. Fordi at... ja, det ved jeg faktisk ikke, om det kan lade sig gøre. Det vil jeg lige prøve. Og se om min opsamlervogn, om jeg kan få hø ned i den. Ikke hø. Halm. Og så kan strø med den. Og så behøver jeg i princippet ikke en strøvogn. Så skal jeg bare have løs halm op på loftet, som jeg både bruger til foder og til at strø med. Så hvis det kan lade sig gøre, det har jeg faktisk ikke rigtig nogen idé om det kan. Så det her, det er lidt et forsøg. Og det er I så med til at se, om det her, det hele taget kan lade sig gøre. Så det er lidt spændt på at se. Op med den, på med slanger og en P2, og så skal vi også over se, om vi kan fylde i strøvognen, eller ikke strøvognen. Det kan det så blive til, fordi det er da lidt ondt. Jeg er lidt bekymret for det her, om halmen kan komme ned imellem snorene heroppe i toppen. Det finder vi ud af lige om et øjeblik, om det i det hele taget kan lade sig gøre. For hvis det ikke kan lade sig gøre, jamen, så er der nok så ikke så meget andet at gøre, end så bliver jeg nødt til at gøre, som jeg har gjort indtil nu. Eller første gang, simpelthen spredt en ball op med hånden. Sådan der. Ej, det kan lade sig gøre. Det falder lige ned i. Ej, wow, det er godt, mand. Super godt. Så må vi håbe, at den også kan dryste ud, når vi skal have det igen. Det burde den kunne. Så nu tager vi simpelthen... Vi stopper der. 16.000 liter. Det må være rigeligt. Så finder vi i hvert fald hurtigt ud af, om det kan lade sig gøre. Fordi jeg ved, at den kan læse det af herovre, så kan vi få det op på loft igen, hvis ikke jeg kan læse det af herovre i krogstallen. Fordi det er jo den måde, det kommer op på loftet jo. Så, men, hvis den kan læse det af herovre, hvor det skal op på loftet, så kan den for pokker vel også læse det af herinde, tænker jeg. Men det finder vi ud af nu. Sådan der, op med lågerne. Og så... Ja, det er bare lige herinde. Sådan der, og så læser vi. Jo. Skal du bare se her, mand. Det fungerer super godt. Nøj, hvor er det godt. Så kan de simpelthen ikke have mere halm. Nej, hvor er det godt. Vi hopper lige ud, og så skynder jeg mig herhen og lukker den her låg. Så har I rigtig dejlige halm at ligge og nus rundt i. Så kan I æde og med hygge jer. Sådan der, så kører vi bare ud her. Ej, hvor er det godt. Så behøver jeg ikke strøvogn. Den har jeg. Nej. Den er sådan der. Vi skal altså lige have lukket den der låge op ind. Hvor gjorde det? Sådan der. Så
er der lukket. Det er nok mere til sommer, når de skal have lidt mere luft. Men de kan gå herud og få lidt frisk luft, hvis det er det, de vil. Ej, hvor er det super godt. Det er jeg simpelthen super glad for, at det kunne lade sig gøre. Så har jeg alt, hvad jeg skal bruge til køerne. Jeg har masser af halm op på loftet, og så kan jeg bare... Så kunne jeg jo i princippet, hvis at jeg nu... hvis jeg nu var en lille smule smart, jo. Og nu har jeg jo jeg har masser af halm heroppe på halmloftet. Jeg tror, jeg har rigeligt med halm til både at kastrø og foder, og jeg skal komme efter dig. Så kan vi jo... kan den... nej. Nej. Det læser vi her. Så bliver det simpelthen lige... så er den tom. Det er lige suget op igen. Fordi vi skal jo nok snart have lidt mere halm ind til grisene. Men der tager vi altså... Så tager vi lige nogle små baller og drysser ind. Så kører vi lige herover igen med den her. Og får stillet sat den af. Og så tror jeg simpelthen, at vi skal ud og have pløjet meget. Ja, vi skal. Hvorfor vil du nu ikke rette hende? Den der. Så. Den er jo ikke blevet beskidt af lige at køre det ene læs jo. Sådan der. Og den der. Så. Det var det. Så skal vi simpelthen lige finde ud af, hvor i alverden er det, jeg har gjort af min plov. Hvor er det, jeg har gjort af min plov? Bum, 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 bum. Står den herovre? Næ. Hvor i alverden har jeg sat den? Hvor i alverden har jeg sat min plov? Hvad har jeg hængt? Der har jeg mærket. Der står min majtaskøving. Det var da... Den står der lige der. Den står der lige der jo. Ja, den gør da. Hvad er problemet? Men vi skal lige over og bytte traktoren, fordi den her, den har så ikke hyper nok til det. Det ved jeg med det samme. Ej, den skal også snart have service. Den er ved at være lidt lav på service. Men det er jo ikke så tit, vi bruger den jo. Vi kører altså forlæns ind igen. Det fandt jeg lige ud af, det var altså meget nemmere. Sådan der. Stop den. Og så hopper vi simpelthen over i den her. Bum bum. For at starte den op, så vi kan komme op og få pløjet vores mark. I en pokkers fart. Den skal også snart have service. Det var da utroligt, som vi skal have service alle sammen. Men det kunne da være, at jeg lige skulle tage og tanke den først. Det kunne den nok godt trænge til, tror jeg. Det er meget sjovt at køre med en fuld tanke med en halv tanke, og så lige pludselig så har man brugt for det. Den skal bruge lidt, når den skal ud og pløje. Så... Sådan der. Så får vi simpelthen fyldt noget. Så er den fyldt op. Og kører vi igen. Så vi simpelthen herover henter vores dejlige plov. Eller dybdehav, eller hvad man vil kalde den. Så. Hvor er vi lige der engang? Og nu er den lidt pjat der. Sådan der. Og den der. Så
er vi simpelthen i gang. Så kører vi simpelthen ud og får pløjet den mark her. I det ruf. Så... Ja. Sådan er det. Upti. Lige. Nu skal lige have lov til at køre først. Så, men nu måtte det altså godt tage at holde op med at sne. Ja, det måtte. Det er der noget. Men man kan selvfølgelig godt. Hvis ikke jorden den er alt for frosten, så kan vi godt pløje. Og det tror jeg ikke, den er. Og den der dejlige store mark, det er jo, den skal vi have kalket. Den skal have masser af kalk. Og så har vi jo så lige tre. Jeg mener, det er tre marker, vi har, vi skal have sået her til foråret. Så vi skal have noget, der giver noget. Nej, det har vi. Vi har jo... Vi har... Er det hvide, vi har nede på den der nede? Det kan jeg ikke engang huske. Den ligger lige her i op til lige herop. Det kan vi lige hurtigt køre op og kigge. Jeg mener, det hvide, vi har herop. Er det ikke det? Jeg kan ikke huske det. Jeg kan sørme ikke huske det, om det er hvide. Jo. Vi har hvide på den mark her. Den her dejlige store mark her, den har vi hvide på. Så der får vi masser af dejlige halm. Super, super, super. Og hvad sagde den? 121. tons per hektar. Det er jo ganske udmærket. Så. Lad os se at få smidt ploven i jorden herover, og så skal vi også finde ud af, hvad vi skal have her til næste år. Eller ikke til næste år. I år. Sådan der. Så skal vi lige have pakket den der ud. Og have sinket den. Så er vi ellers i gang her. Og den har en mærkelig runding, den mark her. Så tror jeg, vi fanger den. Sådan der. Så er vi simpelthen i gang. Så er vi simpelthen i gang her. Så vi tager lige og skynder os at få løbet den her mark over. Sådan lidt hurtigt. Det kan ikke tage lang tid. 17 km i timen. Det er jo super stærkt. Jeg skal lige passe på det træ der. Det gik. Sådan der. Op med den. Og rundt. Den har sådan en sjov form, den mark her. Den er sådan lidt vinklet. Så kører vi os lige herind. Jeg mener ikke, at den skal hverken have kalk eller gødning, men det kan jeg lige have ud til en gang. Den er god, den er perfekt i kvælstof, så det er fint. Nu skal vi lige have pløjet, så alt det her ukrudt, det forsvinder. Det er nemlig en rigtig god måde at ukrudtsbekæmpe på, i stedet for at skal sprøjte og bruge en masse gift. Så pløjer man. Så fjerner man det værste af det. Eller det meste af det i hvert fald. Sådan der.
så tror jeg simpelthen, at jeg sætter en GPS i henad. Ned med den igen. Og så kører vi af. Så. Så kan vi lige se stregerne en gang. Ja, det passer fint. Så kører vi os efter dem. Så, det bliver super godt det her. Det bliver super godt det her. Ja, det gør. Så jeg tror simpelthen lige, at jeg beskynder mig at få løbet den mark her. Nu har vi lavet forplåning over på den anden side. Jeg tror, jeg venter med at lave forplåning her til sidst. Sådan der, og så finder vi lige GPS-bordet. Sådan der. Og ned med den der. Så kører det ellers næsten automatisk. Så jeg vil lige skynde mig at få pløjet den her mark færdig, og så sætter jeg et stykke musik på imens. Så vi ses, når jeg er ved at være færdig. Hej hej. Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Simpelthen ved at være færdig med det her. Og det er da godt, at man har GPS. For ellers så kunne jeg da ikke se nu, hvor sneen den lægger sig. Så kunne jeg da ikke se, hvor jeg var kommet til. Så det er da dejligt, at man har GPS'en, så man kan ved, hvor man kommer til. Sådan der. Og så skal vi lige have en tur ned her. Sådan der. Har vi den i jorden? Sådan der, så kører vi også lige det sidste træk her. Den har lidt, problemer. Nu hvor
hvor sneen har lagt sig. Kan man godt se. Det er ikke så godt. Det er faktisk lidt noget skidt det her. Men vi håber det går. Det skulle det meget gerne. Det skulle det meget gerne. Og lige kan få det sidste her færdigt. Jeg vil meget gerne trække. Det er lige før vi går på baghjulene. Det er blevet noget fedt nu, men nu skal vi altså lige have det sidste her færdigt. Så vi kan sige, at den her, den er pløjet. Og så tænker jeg simpelthen, at det er for i dag. Nu skal jeg altså hjem og se, hvor meget sne der ligger hjemme på gårdspladsen. Om det er, så man skal ud og skrave sne eller hvad. Det håber jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Ej, den vil godt nok trække den anden vej. Hold op. Det var det. Op med den. Og samle. Så blev den meget pløjet. Puha. Det var ikke lige det, jeg havde regnet med. Det var, hvis den er så kraftig, så det begynder at lægge sig. Nå, kommer der nogen? Ja, det gør jeg. Jo, det gør jeg. Jeg er rolig nu. Jeg er begyndt. Og der kommer en til. Det var dog for roligt. Og der kommer også en der. Så skynder vi os lige ud her. Lad os stige og sidde hjemme med os. Det er godt, der er varme i traktoren. For puha da, sikkert er et møgvejr. Det er lige nu. Og det er også begyndt at lave driver. Og det var godt, jeg nåede at få pløjet den mark færdig. Det var godt, jeg ikke gik i gang med at kalde den mark derinde, for så havde jeg ikke kunne se, hvor den var nået til. Det ville da være helt katastrofalt, så den bliver altså lige nødt til at vente, når jeg bliver kalket. Jeg skal også lige hjemme og kigge lidt på markplanen, hvad jeg skal have sået på de tre marker, jeg mangler at så. Om jeg i det hele taget den mark nede ved vingården, om den skal pløjes, eller hvad. Men nu kan vi lige ind og få vasket ploven. Ui, det er glat. Åh, du tosset, det er glat. Ej, der ligger altså godt nok lidt sne her. Det gør der. Og så er det nok. Jeg kan slet ikke styre traktoren. Jeg tror lige, jeg bliver nødt til at... Nej, vi skal ikke. Vi skal få lidt ned, for så kommer vi ikke derinde. Sådan der. Så stopper vi traktoren der. Ej, der ligger altså en nosen i her. Jeg håber ikke, at den her frossen bliver godt nok. Så. Så skal vi lige skylde traktoren en gang også. Sådan der. Så må det vist være fint. Så. Af med den. Sikkert er den mig ved. Nå, er vores sinchilage blevet færdig, mand? Ja, det mangler. Der er ikke mere græs, så den er kørt færdig. Så. Nu skal jeg altså over og have mig en dejlig varm kop kaffe, tror jeg. Og så må det være det for i dag, så kan det være, at jeg skal ud og skrave sne. Risene lige går stadigvæk herude og begraver sig i sne. Hold da op. Og hvad med køerne? Vi kan jo selvfølgelig godt lige lukke den der. Sådan der. Vi kan holde varmen herude. Ja, men de har det fint. Ja, det er fint. Ja, det er godt.
Og de spiser, og de er glade. Så, det var det. Så lukker vi den der også, så kan vi få lidt. Nu lukker vi lige den der. Og vi lukker den der, så det ikke blæser de hele vejen ind. Ej, den der, den står åben. Det er ikke godt. Og lige, vi skal lukke for grisene, så de ikke... De skal også snart have med. Ej, jeg har da 1000 liter endnu, så det kan være, det går og giver dem en skefuld her i eftermiddag. Sådan der. Jeg tror jeg altså lige, vi bliver nødt til, for det, der står pivåben op på loftet også. Så der bliver vi lige nødt til at løbe op og lukke. Sådan der. Jo. Sådan der. Og ned i den anden ende også. Altså, sådan der. Det hjælper dig lidt på det. Så lukker vi den der. Og så løber vi os ned ad trappen igen. Og den er vist ved at blive fyldt. Så. Det var hurtigt, det forsvandt. Der var lå så åben, bare ikke så meget alligevel. Nå. Og temperaturen lige i stedet for solen er lige kommet lidt frem, lige da det holder op med at sne. Så det er åbenbart nok til, at det holder, det er forsvandt. Hey, vi har da slet ikke holdt nu op lige et øjeblik. Jeg har jo en opgave. Jeg har glemt mit øl. Vi skal lige ind og se, hvor meget øl vi egentlig har. Vi har 80 liter. Hvorfor har vi så ikke mere? Er det så fordi vi kun har... Nej, der er stadigvæk 6... Det er kun... Åh... Mange materialer... Så jeg vil have mange hånd over af det her hof. Hvor vi se nu. Sådan der. Så kom der gang i den igen. Det var simpelthen fordi den havde ikke mere hof. Hop. Så. Så må ellers den gå i gang igen. Ja. Green beer. 4 liter. Jo jo. Ja. 80 liter. Det kunne være, at vi skulle prøve at tappe ind. En tynd ud. Sådan der. Og ja. Hold op. Det første fustage. Man kan se, hvor meget der kan være i. Jeg tror, det kan være 50 liter. Jeg er ikke sikker. Sådan der. Øj, 81 liter øl. Den sætter vi lige her over i hjørnet. Sådan der. Fordi jeg har jo faktisk... Dem kan vi lige køre ned og hente. Nej, dem kan jeg også vente med at hente. Hvorfor vil den ikke lukke døren for? Hvor er irriterende. Nå, den må den også selv om. Den hænger fast. Det er lige meget. Solen skinner. Og
Jeg vil simpelthen sige tak for den her gang. tak for det, I så med på deres stonekollekter på Stenhøjgård. Håber, I har nyt afsnittet. Og håber, I vil se med igen næste gang. Og indtil da, så må I have det så dejligt. Hej hej!